Hey, hvorfor vil I ikke betjene til mig? Det er bare fordi, jeg ser sådan noget ud. Klar over tavlet der? Det er selvfølgelig også, fordi jeg lugter. Okay, så går jeg bare. Jeg er helt vildt ked af det. Prøv at se, hvor ked af det er. Nu går jeg bare. Bare fordi, jeg er en freak. Hey dudes, det kom Kane her i vores mega skræmmende Halloween-kostyme. Og jeg er så ked af, at I ikke vil lege med mig. Jeg er så ked af, at ingen vil lege med mig. Ej, ved hvad? Det er slet ikke derfor, vi er ked af det. Vi er ked af det, fordi vi lugter helt vildt. Vi er ked af det, fordi vi er sultne. Vi er ked af det, fordi vi keder os. Og vi er ked af det, fordi vi ikke har et sted at sove endnu. Men prøv at se vores hus. Vores hus er awesome. Der mangler en vigtig ting. Der mangler soveværelse, så vi rent faktisk kan sove og skifte tøj og stået. Men indtil videre synes jeg, det går ret godt. Så sidste afsnit, der holdt vi en awesome fest. Vi holdt en awesome fanfest, og tak til alle dem, der var med. Det var faktisk rigtig, rigtig sjovt. Jeg ved ikke helt, om vi gør det igen i dag. Jeg tror ikke, nu starter vi lige. Starter vi lige med at komme i bad. Lad os lige holde op med, hvordan vores karakter. Sådan. Prøv at se, alt er bare på nul. Alt er bare mega skrald på det der. Nej. Okay, vi starter med at tage et bad. Burde jeg tøjet af? Nej. Hvad sker der egentlig, hvis jeg tager noget af mine andre outfits på, når jeg har den her figur? Er det ikke meningen, at vi skal have den her figur for evigt? Det er jo bare lige sådan. Så er det lidt bedre nu. Det er jo bare vores Halloween-figur. Jeg har bare stadig den på. Hvis jeg vil skifte outfit, kan jeg overhovedet det? Jo, change outfit. Lad os prøve at tage vores Halloween-outfit på. Det kan vi godt. Kallo, lad mig lige tage den change outfit til bade. Oh my god, det ser skræmmende ud. Hvor er det, du har det der bade, Frank, hen? Hvor? Jeg ved. Det ser mærkeligt ud. Det ser ud som om, at hovedet er oppe i bagdelen på ham. Det går da ikke. Så kan du altså ikke se ud. Så kan du ikke se ud. Hvad med dit bike outfit? Passer det? Det ser meget fint ud. Det ser meget fint ud. Jeg kan egentlig meget godt lide vores default. Det tager vi på, du. Sådan. Jeg synes, det er super fedt outfit. Det er ikke sikkert, at vi kommer til at skifte tilbage. Måske får vi bare. Jo, vi skal bare altid have den på, er det ikke det? Ikke det, vi skal. Vi skal altid have den på. Okay. Så har vi. Vi skal have noget mad. Vi lavede noget mad sidst, gør vi ikke? Jeg lavede mad til festen. Er det blevet spist alt sammen? Det er det bedste ved at holde fest med mad og sådan noget, er, at der ofte er rester. Kan vi lave te? Jeg vil ikke have te! Jeg vil have rigtig mad! Okay, vi er nødt til at lave noget. Vi er nødt til at lave noget mad. Vi er nødt til at take ingredients. Hvad kan vi lave? Hvad er det bedste, vi kan lave? Det er de der svinekoteletter. Jeg kunne godt spise noget spaghetti og kødboller. Det lyder helt vildt lækkert. Det vil jeg helt gerne have. Okay, hvad skal vi først? Først skal vi forme kødbollerne. Jeg tror aldrig, jeg har lavet spaghetti kødboller til mig selv. Jeg laver spaghetti kødsovs. Så det har jeg lavet rigtig, rigtig mange gange. Jeg laver en awesome spaghetti kødsovs med rødvin og den står i flere timer og koger. Den er super god. Jeg laver verdens bedste spaghetti kød, så sagt. Men spaghetti kødboller. Det kan jeg ikke huske, jeg nogensinde har lavet. Er vi ved at gøre det nu? Kommer der salt på? Ja. Det skal vi have. Jeg er mega sulten. Kom nu. Jeg kan godt spise pastaen rå. Vi behøver ikke koge pastaen. Goddammit. Kom nu. Det ser faktisk bare godt ud med det, at det hænger ned her. Jeg er overrasket over, hvor godt vores køkken egentlig er blevet tynd. Og de slukkede dem her endda. Wow, hvorfor er de det? Siden hvornår har jeg bedt om, de skulle have slukket? Okay, nu skal vi koge pastaen. Det skal vi gøre. Jeg kunne godt bare spise den. Ikke ro. Okay, man kan spise ro pasta. Men jeg kan godt lide pastaen af det, der hedder al dente. Det betyder, at den er kogt sådan lige lidt for let. Sådan lige lidt bedig. Så smager den bedst. Okay, vi er færdig. Det er en helt vildt grim vask, vi har. Og der er virkelig ikke så meget plads her ved køkkenet, som jeg godt kunne tænke mig. Men det er det, vi har. Det er det, vi har. Sådan, nu kan vi sidde og se over. Prøv at se, hvor ked er den stadig her. Slap af, mand. Du har spaghetti kødboller. Du har fri fra arbejde i dag. Alt er fint. Prøv at se det der bjerg og spaghetti kødboller, du har. Hvorfor er du ked af det, mand? Der er 2 kilo mad der. Slap dig af. Change picture. Hvad kan vi vælge her? Er det? Så kan vi sætte vores eget ind også. Okay, vi sætter det der. Nu så vi skal lige have et billede af en ko der. Og hvad skal være herover? Er det ikke nyt det her? Har vi hele tiden ko der? Vi skal også have et billede af en ko. Selvfølgelig skal være et billede af en ko. Okay, vi skal først og fremmest have gang i den her. Næ. Det skal vi i hvert fald ikke se det der. Change channel. Ja, cooking. Vi skal se cooking i dag. Vi skal se cooking, fordi jeg har mega sulten. Så vi siger watch. Og så tager vi. Kan vi ikke bare tage det hele? Kunne vi ikke bare spise det hele på en gang? Rom. Skal du bruge kniv og gaffel? Du bruger kniv og gaffel. Okay, der er mere den der. Take portion. Sådan, vi skal spise. Yes, hov. Har du spist det hele, eller? Sådan, vi spiser det hele. Easy peasy lemon squeezy. Men tanken i dag er, at vi skal bygge videre på huset. For vi mangler selvfølgelig stadigvæk et soveværelse. Og vi mangler også et gamerrum. Men jeg har også lidt tænkt mig, at jeg spiser det hele. Jeg gemmer ikke noget. Vi spiser det hele. Jeg har også lidt tænkt mig, at vi måske skulle pynte huset op. Sådan Halloween-agtigt. Lige nu har vi en enkelt lanterne. That's it. Det er ikke så Halloween-agtigt. Altså, vi kunne godt bruge noget mere Halloween-stuff. Se, nu er vi good igen.
Okay, så interact, turn off. Sådan der. Nu har vi energi, vi har alt det fint. Alt er fint. Så jeg tænker, at vi starter med at kigge på at få noget Halloween, noget mere Halloween-stof til huset, for at gøre det mere Halloween-artigt. Og så skal vi kigge på, hvordan vi laver en overetage. Og det er sådan en lille smule spændt på, hvordan vi kommer til at være, fordi det er sådan lidt... Det bliver lidt underligt. Vi skal selvfølgelig også have dagens kommentar, og der er sikkert nogen af jer, der troede, at jeg havde glemt den. Det havde jeg slet ikke. Jeg har den stående over på den anden skærm, og nu kommer den, der går til Magnus, som er... Han elsker mig, men ikke på den måde. Det er vigtigt for ham at pointere, at han har set med i 4 år. Tusind tak for din kommentar, Magnus. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig, når folk siger, at jeg kan godt lide det, du laver. Fordi jeg sidder og bare laver videoer. Og så er der nogle af dem, der ser dem, nogen, der ikke ser dem, nogen, der kommenterer, nogen, der ikke kommenterer. Det er sådan lidt forskelligt, så det betyder ret meget, når folk siger, at det der, det kunne godt lide at give. Lav mere af det. Alright. Så langt, så godt. Vi har en del i vores inventory. Vi har faktisk 5 lanterner i forvejen, som vi kan bruge. Lad os lige sætte den der på. Faktisk den der. Fordi vi har, vi lige så godt bruge noget af det stof, vi har i forvejen, kan vi ikke? Så vi sætter en lanterne her. Vi sætter en lanterne der. Jeg ved godt, den ene kigger, de kigger ikke samme sted hen, men det synes jeg egentlig er okay. Jeg synes, det er okay, at de ikke er identiske sådan. Og så har vi har lanterner, eller vi har ikke skåret græsker. Dem har vi faktisk flere af. Sådan der. Okay, det tror jeg bliver meget godt der, fordi så har vi en stor del også, vi sætter her. Kan I se det? Kan I se det? Mega Halloween det her nu. Nej, ikke nu. Det bliver det. Ikke også? Det bliver det. Herover har vi kælegræskar ved siden af sofaen, fordi alle kan godt lide kælegræskar. Hvad har vi mere Halloween? Vi har 3 af dem her tilbage. Vi skal have noget over i køkkenet i hvert fald. Mikroen, kan den være på min... Hvorfor kan det ikke... Giv mig en god grund til, at den ikke kan være på mikroen. Bare en god grund til, at den ikke kan være over på mikroen. Nej vel, det kunne jeg ikke. Det er fordi, der ikke er nogen god grund. Det er derfor, vi sætter den her, er godt, og så har vi 2 tilbage. Og på køleskabet, nej, det kunne ellers have været meget smart, ikke? Toilettet, vi skal selvfølgelig have noget på toilettet. Det skal være, når man sidder på toilettet, så sidder man og kigger direkte over på lanternen, som selvfølgelig skal vende rigtigt. Og så... Er det... Dammit, det var også forkert. Kom nu, vi vender den rigtigt. Der, ikke også? Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Så sidder man på toilettet, sidder man brutter, og så sidder lanternen og holder øje med. Det er smart. Det kan vi godt lide. Og så tager vi den sidste lanterne. Og det må være over i stuen her et eller andet sted. Vi har godt nok en hårde. Og vi har også den der. Ved du hvad? Den skal være på bordet selvfølgelig. Det er totalt Halloween. Okay, så skal vi finde ud af, hvad der mere er Halloween-stof. Vi har også de her græsker her, hvilket er, de er meget fine. De er ikke så Halloween-agtige. Vi har et spøgelse. Det skal vi ud for. Happy Ghost. Velkommen til her. Spøgelse. Og så har vi gravsten. Det er rigtigt. Vi lavede en kirkegård sidste år. Kan I huske det? Vi lavede en kirkegård. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal. Vi skal have en gravsten her. Jeg ved ikke, hvor mange flere gravsten vi skal have. Fordi det er jo inden for det her. Gravsten. Det er. Det er meget fint. Okay, lad os prøve at se på, hvad der mere er af Halloween stuff. Jeg tænker, de er under new. Candy bucket. Et spand, hvor folk bare kan stille alt deres slik til mig i. Ja, det er helt sikkert. Helt sikkert, så en spand der, så kan folk komme forbi, og så kan de bare lægge deres slik der. Det er det der rafling og det der rafler sådan noget, jeg har hørt om, ikke? Hvor før børnene går rundt, og så giver de slik til folk. Det glæder jeg mig helt vildt meget til, at bare åbne døren og så bare få masser af slik. Det kunne jeg godt tænke mig. Det lyder som en rigtig fed tradition. Pumpkin string lights. Dem kan vi gå amok i, dem her. De kan jo være alle steder, de her. De her er mega fede. De kunne for eksempel være her, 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 ja. De her er mega fede, dem skal vi da have alle steder. De koster helt meget. Det koster meget at udsmykke vores hjem, men det er værd. Det er det værd, fordi det bliver godt, ikke også? Så er det værd. Sådan. Det er ikke helt lige, jeg ved det godt. Men det er okay lige, og det er det vigtigste. Det vigtigste er, at det er okay lige. Sådan. Baby. Det her, det er super godt. Jeg elsker det. Sådan der. Det ser super godt ud. Okay, hvad er der mere Halloween-stof? Vi bruger alle penge på Halloween-stof nu. Det var slet ikke meningen, jo. Elegant Vanity Lights. Det er alt sammen her. Cornucopia, hvad er det her? Kun til Halloween. Den er nødt til at have. Det er sådan en festmåltid af græsker ting. Kom her. Den er fed. Okay, hvad er der mere? Der er også en stige. Det er der overhovedet ikke interessant. En flashlight. Der, spiderweb. Kun til salg i Halloween. Det skal vi have.
de giver helt vildt meget. Sådan. Hvad koster de? 300? Okay, skal vi nok kun have en til. Vi bruger alle penge på det her, mand. Wow. Det er så dumt. Vi skal have det. Hanging bat, også kun salg i Halloween. Hvem vil ikke gerne have en flagermus ude på sit toilet? Hvem kunne ikke tænke sig, at der var en flagermus, når man sad og pruttede? Og så sad, var der... Der var to flagermus endda. Wow. Det kan jeg ikke forestille mig, nogen ikke ville synes var mega fedt. Hej. Det er mørkt. Vil du med? Ah, han bygger. Jeg vil skræmme ham. Jeg vil have skræmt ham og vist ham vores nye uhyggelige hus. Men nu må vi bare selv finde ud af... Nu må vi bare selv gøre det. Nu må vi bare selv kigge på det. Så herude har vi spanden. Der er mega taslik. Nej, det er spand, man tager. Nu har vi to. Kan vi sætte den der sted? Okay. Kan jeg spise det? Så, okay, så kommer man bare rundt med sådan en spand med slik og giver det til folk. Det er da mega fedt. Det synes jeg, det glæder mig helt vildt meget til. Okay, så herinde, vi har de her lanterner ting. Vi har græskar derovre, se i køkkenet. Vi har flere lanterner. Og her har vi en kæmpe edderkop. Den var mega dyr. Jeg købte den. Jeg har en kæmpe edderkop her, og det er lige for, man kan ride på den. Det kan du ikke. Man kan ikke ride på den. Den her, den er ikke Halloween. Den er bare cool, synes jeg. Det hele område er faktisk meget fedt. Så er der en ond lanterne hernede. Den her, vi har, det er sådan en glad lanterne. Det der, det er en ond lanterne. Hvis jeg skulle have skåret græskar mere, så skulle den have set sådan ud. Fordi det der, det ser sindssygt ud. Det der, det er spilvæv. Så har vi den der. Når man kommer herud, på, hvis man skal prutte eller sådan noget, så er der to flagermus, der hænger over en og prutter på en, samtidig med, at man er der. Så er der den derude. Og har sat mere ud. Vi har sat den derude også. Alt er awesome herude. Husk at slukke lyset. Hvad sker der, kom Kit? Åh, hvor er der uhyggeligt noget nu. Skal vi slukke den der også, mand? Åh, det giver helt vildt uhyggeligt hus. Eller uhyggeligt hus. Uhyggeligt lys. Sluk lige alt lyset. Turn off. Wow. Det ser mega creepy ud nu. Dem der også, mand. De er... Hvem er det? Hallo? Hvem er det? Ja, yeah, kom indenfor. Kom indenfor, mand. Hvad sker der? Hvad laver I? Hallo? I kan ikke bare ringe på og så ikke sige noget? Vil du låne et bad eller sådan noget? Du lugter helt vildt. Epkef og Heili. Hallo? Er det fordi, de vil have slik? Kom her, tag noget slik så. Jeg har slik. Kom ind i min hus, jeg har slik. Og der er jo... Hvad laver de? Hallo? Okay, jeg kan ikke forstå... De er frossede i skræk. De er stivnede i skræk. Det må være det. Jeg ved det ikke. Det må være det. Hold da, kom hun indenfor. Har jeg sagt, du kunne gå ind, eller? Wow. Nå. Kom indenfor, børn. Nu er vi... Kan vi låse... Lock for kæsten. Nej. I have kidnapped. Jeg har kidnapped you. Sådan. I have kid. Okay, godt sted. Godt sted. Kom, Kiel. Hvad sker der? I have kidnapped. Open now. No. No, I will not. I make dinner of you. Jeg kan ikke stave overhovedet nu. I make dinner of you. Stop. I am scary. I skal Alma. Hvem er Alma? De bliver bange. De bliver bange nu. Jeg har skræmt dem. Sådan godt, når man går og banker på hos folk, man ikke kender. Så risikerer man sådan noget. Okay, vi må lukke ud. Vi lukker ud nu. Okay, I må godt komme ud. I just want friends. I report you if you not open door. Wow, okay, fedt. Slap af, mand. Jeg vil bare have venner. Er det ikke en rigtig måde at få venner på? Når vi lukker. Nå er den. Close. Nå er den. Ses. Vi er mega uhyggelige. I just ran. Hvad skrider hun? Heili is my friend now. Heili is my friend now. Hun græder. Heili. No, kan jeg ikke tage hende op og gå med hende eller sådan noget? Donate. Kom, vi giver hende nogle penge. Det, hvis noget børn bliver glade for, så er det penge. Her, tag 500 penge, mand. Kom. Vi giver hende penge. Værsgo, så er vi glade. We are friends now. Okay, din ven er kørt. Din ven er bare kørt, Heili. Hvad sker der? Døren er åben, mand. Det er ikke den bedste. Okay, kom bare. Jeg har en cykel også. Jeg har et cykel. Jeg prøver at få nye venner, ikke også? Det er jeg ikke så god til at få nye venner. Ja, er det sådan, at man får venner?
Jeg har et cykel også. Du må ikke få den, nej. Selvfølgelig må ikke få den. Hvad tror du selv, du må få min cykel også, sindssyg? Du må være crazy, mand. Hello, can I have some money? I'm a poor teen. Nej, du kan ikke. Hejli. Vil du være det inden for evigt nu, eller? Det er fint nok med mig. Hejli er kidnappet, skriver han. Nej, hun... vi er venner. Nej, vi er venner. Enten anden, hun er ledet efter hjælp nu. Hvordan kommer jeg med cykel? Use radio. Shut! Ja, okay. Okay, jeg lukker. Close. Sådan. Jeg har gjort det nu. Hvordan kommer jeg med den her cykel? Use radio. No, jeg vil af cyklen. Stop med... Jeg kan ikke komme... Sit. Sådan. Okay, nu vil jeg cykle. Hayley. Du kan blive roommate eller sådan noget. Kom her. Change. Prøv lige at stå stille, mand. Prøv lige at stå stille. 2 sekunder. Ved du hvad? Hvis ikke du står stille, så bygger et bur til dig, så kan du være inde i det bur. Var det bedre? Vil du have et bur, eller du kan være inde i? Okay, jeg prøver at gøre en til roommate, men det vil hun ikke rigtigt. Så hun bliver ved med at hoppe rundt. Så nu, i stedet for at lave noget mad til hende. Jeg laver noget mad til hende, og hvad kan alle børn godt lide? Vil du have nogle... pandekager. Helt sikkert. Vil du have pandekager? Jeg laver pandekager til dig. Kom. Hayley. Nej. Kom lige herover. Jeg laver pandekager til dig. Yeah. I make pancakes. Fordi Hayley og mig er venner. Hayley og mig er venner nu. Står du stille nu? Kom her og tæt dig på, så kan du blive roommate. Change permission. Roommate. Sådan. Hvad så der? Så kan hun købe og gøre ting. Okay. Du bliver nok ikke roommate lige med sammen. Hvad kan du blive? Du kan blive gæst. Du er gæst nu. Værsgo. Okay. Kom, der kommer pandekager. Nu kan hun åbne døren. Hun kan åbne døren, så kan hun selv... Undtagen den her år. Den skal hun ikke. Den skal hun ikke kunne åbne. Nej. Sådan den der. Den er låst. Kom, sæt dig ned. Der er pand... Okay, vil du se fjernsynet imens? Okay, fedt. Fint, sæt dig ned. Der er pandekager. The pancakes. Værsgo. Er de udenfor de andre? Dem der kommer der. Det er så meget dem der kommer der, er det ikke? Nej. Jeg har givet hende... Vi er gode venner, jeg har givet slik og pattekager og alt muligt. Nej. Nej. Hayley er min... Who is it? Nej, Hayley. Hayley er min ven. I kan godt stoppe det. You want to take my friend? You want to? Nej. Nej. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Hun er min ven nu. Godt. Åbne døren. Du kan selv åbne døren. Ja. Hvad har herhen? Jeg har fået en ven, Alma. Alma, hun er min ven. Alma, hun er... Jeg tror godt, de kan forstå dansk lidt. Alma, hun er min ven. Nu stopper du. Stopper du? Hayley er min ven. Kom, kan jeg. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne tage hende og grunde med hende. Det ville være perfekt. Hayley, Alma. Jeg siger farvel til hende. Sig farvel til hende, Hayley. Det er slut. Ja. Nej. Det er sidste gang, du ser hende. Han låste hende inden, og så hun var kidnappet. Nej. Hun er min ven nu. Er du hans ven? Ja, Alma, så skal du svare ja. Du skal svare ja til, at du er min ven, ikke også? Hayley, det skal du svare ja til. Nej! Okay. Okay, så hvis du ikke vil være min ven, så okay. Døren er åben. Hvis ikke du vil være ven, så okay. Døren er åben. Så må jeg bare være ked af det. I am sad now. Okay, alle mine venner går. I'm sad now. Hvad er der nogen, der vil være venner? Vil være venner? Venner! Se, hvor ked af det, vi fik ud af. Lad os du bare være venner. Han åbnede, kom. Ja, jeg har pandekær. Var det noget? Kom ind for at få nogle pandekær. Ok til os. Hvad for det, skal det sige? Hvad for noget? Ok til os. Betyder det, at jeg skal komme med dem? Okay. Ja, det vil jeg gerne. Kom. Ja, hvad venner du? Du har ikke betalt dine regninger. What? Vi har ikke betalt regningerne. Okay.
De vil stadig ikke... Jeg er lidt i tvivl, om de vil være venner, så nu har jeg kidnappet en af deres andre. Jeg har kidnappet Vilmer nu. Eller det havde jeg. Han var... Vilmer vil lave det, mand! Han sidder fast op i mit loft! Kan du komme ned derfra? Det der går ikke. Det der kan vi ikke have. Nej. Vi har ikke betalt vores regninger. Kom ind for. Sådan. Han sidder fast! Jeg redder ham. Han er ikke snel. Nej, ja, det er enig. Vi er ude med ham her. Kick out. Hallo. Sådan. Han er ude nu. Så du nu også fast. Nej, jeg vil ikke. Nej. Det er din skyld. Det er jer, der kommer til mig. Okay. Okay. Spøgel. Okay. Det er du selv skyld i det der. Jeg gjorde ikke noget. Jeg gjorde ikke... I så det selv. Det er dem, der bliver ved med at komme til mig. Godt. Hallo. Brug ringklokken. Use doorbell, mand. Hvad sker der? Jeg kan også banke på. Det sker der ikke noget ved. Jeg lagde ind. Ja. Du er kidnappet nu. Nu kidnapper du. Nu. Vi er fanget ind her. Jeg fanger dig, vil du lukke mit syg? Hey, jeg kan lave pandekager til dig! Hvad spiser du pandekager? Kan vi godt? Vi kan godt lave pandekager til dig. Nej, det kan vi ikke! Jeg har ikke betalt regningerne. Jeg kan ikke betale regningerne. Jeg vil mig komme ud gennem den hemmelige vej. Han fandt den hemmelige vej ud, Vilmer. Ikke også? Kom her. Hvordan? Fordi jeg skal lige betale mine regninger. Jeg kunne ikke pay bills. Sådan. Okay. Jeg holder en fest for alle mine venner. Kom, så er der fest. Alle er inviteret. Kom, Gien holder mega fest. Kom her. Åben. Så er der fest, mand. Yeah. Så er der... Kom tilbage. Jeg holder fest. Kom. Haley, kom her. Kom nu her. Jeg holder fest. De vil ikke komme til min fest. Hvad sker der? Kom nu. De griner. De mobber mig helt vildt. Wow. Bare fordi jeg kidnapper dem. Hvad skriver han? Nice house. Han bjød til party. Så er der fest. Nej, jeg vil ikke på arbejde nu. Stop. Så er der fest. Kom indenfor. Kom, hvad skulle det være? Kan vi tænde lyset? Vi kan godt tænde lyset nu. Turn on. Se bare det med lyset. Ej, det er faktisk sjovere uden. Det er federe uden. Så er der fest, mand. Ikke tag min cykel. Hvad sker der? Halli. Nej. Hallo. No. Ikke tage min cykel. Jeg kan ikke stave sådan noget lige nu. Det er slut med at stave til ting. Okay, ja, okay, jeg åbner den. Men skal du også love mig ikke at tage min cykel? Godt. Sådan. Du må få noget slik her. Nej! Kom her! Min cykel! Okay. Ikke stik af. Sådan. Jeg har den. Hvordan kom hun af den? Okay, vi hopper bare. Så kommer der den. Det her, det er den dårligste fest, jeg nogensinde har været til. I mobber mig helt vildt. Jeg har slik, jeg har pattekær, jeg har alt muligt. Og det er som om, I bare slet ikke vil være venner med mig. Vilmer, hvad nu? Hen kommer. Hvem er hen? Hen? Det er da han eller hun. Der er da ikke noget hen. Hen kommer. Hvem er hen? Skriver vi. Det må være en person jo. Hvem er hen? Jeg så ikke, hvad sker. Hallo, jeg holder Halloween... Okay, den der spand der får stress af. Jeg holder Halloweenfest. Er I klar på det, eller? Har du lige været brudt på mit toilet? Hvad sker der? Skal jeg bruge den der? Hvordan bruger den? Use... Nej! Stop. Så nu er nødt til at vaske hænder. Fordi hvis ikke jeg vasker hænder nu, så hisser jeg op ned i kommentarerne. Jeg kender jer godt. Hvis ikke jeg vasker hænder, så siger jeg så, du glemte at vaske hænder. Ja, jeg prøver at se, at du vil vaske hænder. Vi har også børstet tænder. Der... Nu er der nogen ved døren. Kom. Okay. Jeg har nu, mand. Hallo? Skal du ind igen? Jeg kan ikke skubbe ind. Kom nu ind. Oh, Heli. Ah, fangevind. Sidder du fast i døren? Hun sidder fast i døren igen.
Vi har gjort det igen. Vi har... Alma, det er min cykel faktisk. Hallo? Det er faktisk min... Jeg er ikke sikker på, vi har fået nye venner i dagens afsnit. Vi fik ikke bygget det, jeg havde tænkt mig, fordi det var lidt sjovere det her. Men jeg er ikke sikker på, at vi venner. Jeg tror, de tror, jeg er ond, og det kan jeg godt forstå. Prøv at se mig. Prøv at se, hvordan jeg ser ud. Det kunne være, vi skal tage vores gamle kostyme på igen. Men hvis I er glade for Bloxburg-serien og er glade til næste afsnit, for i næste afsnit, der kommer vi, der skal vi bygge noget. Vi har indrettet Halloween i dag, og det er jo ikke engang Halloween mere. Så kan I vise det super med at trykke på like-knappen lige nedenunder, og smide en kommentar og fortælle mig, hvad I synes. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil meget ses i næste video.